Which? Pump action now. Lockpick. Pump my action. Oi, våpen også, ja. Oi, chance for weapon, chance for weapon, chance for weapon. Møller PP extended. Oh my god, jævla SMG shit, ass. Kan jeg ikke ta den? Ja. Nei, SMG'en er så dårlig. That's amazing! Au, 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 folk, au, jeg dæver! Jeg kommer ikke ut, ja, jeg har ikke lockpicking. Au, dæver, dæver. Du tanker, jeg kommer ikke ut.